Skal vi sende den her til Fiona, så kan hun lige se hvordan. Det ser sådan her ud, sådan lidt. Der var lige en maluski. Og så er der sådan en senge. Det her kan slås ud, så man kan sove der. Så det er her du skal sove, hvis du kommer. Og det er så lige foran fjerneren. Det er satanemme. Det er uheldigt. Så kan man lukke den der op. Og så har vi lige malet. Ja, det er så inde i her. Det er fint stof, det der strivede der. Ja. Og herinde der er Frida lige i gang med at lege Pokémon så. Ikke? Og det er så lige den anden ende, hvor der er også en lille sofa nøje. Og så har vi fået, jeg lige vil lave med i. Og den står lige på pasta og på, så den kan ikke tage det. Og der har vi Astrid derude og kører bil. Og vi har lige vi skal lige se, fordi batteriet det virker ikke. Så vi har lavet noget nyt. Jeg har taget nogle batterier for noget skruemaskiner brugt. Ja. Og så har vi malet guldfarve. Jeg vil lige se den. Der var det hele nemme. Der var det hele nemme, ikke? Ja, men jeg er sådan set i princippet ved at lave mayo. Men du kan godt lige få en ordentlig. Nå. Har du diagnoser? Ja, jeg har en usunde koala. Wow. Sæt dig med. Hvad, skal vi ikke sige til Fiona, hun må snart komme og besøge os? Ja, inden det bliver sne. Ikke? Hej. See you later, alligator. Kan du sige? See you later, alligator. Ja. Kan du have en tur? Sæt dig med. Men så skal være ekstra hurtig og ekstra vildt. Ja, du må selv. Du har en tablet lige bagved dig. Ja, men nu er jeg også nogle Pokémon. Er du klar? Ja. Farvel med dig.